Så lad os se en gang. I kender proceduren fra indledende tidligere i dag, og jeg giver hermed ordet til starteren, som altså skal få skudt den her 60 meter finale i gang. Vi skal have fundet en dansk mester på 60 meter. Og sidste år var det Mathilde Krammer. Lad os se, om hun kan genvinde den. Hun er i hvert fald stor favorit til at vinde den her 60 meter. Vi giver ordet videre til starteren. Her gik starten. Lad os se, det ser ud til at være rigtig tæt. Men Mathilde Krammer tager den her til sidst. 7,54 uofficielt. Dansk rekord, det blev det ikke til i dag. Men vi venter på tiderne, så... Mathilde Krammer har jo som sagt arena-rekorden på 7,53, og den bliver altså forbedret til 7,52, og ny halvrekord her i Spar Nord Bank Arena. Stort tillykke.